Du er Emil? Ja. Hvor lang tid har du været her hos os? Jeg er ikke helt sikker, det er 5-7 år. Hvor ser du dig selv om, jamen så lad os sige 5-7 år? Arbejde her måske. Hvad? Måske. Altså, du har en kæreste? Ja. Er hun flot? Hvad? Er hun flot, din kæreste? Ja, hun er meget flot. Ja, jeg siger, du er ikke særlig flot selv. Eller er du? Synes du selv, at du er en flot dreng? Er du vågen? Hvad er der, Emil? Morgen. Jeg kommer til at fortælle dig en historie. Så hør godt efter. Du kan få mit ur efter det. Må se det? Ja. Det virker jo ikke. Det virker ikke, jeg kan ikke høre noget. Det skal nok virke, hvis der kommer et nyt batteri i. Det er et godt ur. Det mangler bare batteri. Ja, så hvis vi putter et nyt batteri i, skal det nok virke. Nej, jeg ved ikke rigtigt. Har du noget andet? Har du noget til en pige? Ja. Ja? Ja, jeg har alle mulige ting til en pige. Som hvad? Jeg har nogle køkkenkniv. Ej, kom nu. Jamen, jeg har alle mulige ting. Du har alle mulige ting. Du har et gammelt ur og nogle køkkenknive til en pige. Hvis du putter et nyt batteri i det her, skal det nok virke. Jeg har nogle knive. Har du noget til en rigtig smuk pige? Du ved, en kæreste? Jeg har alle mulige ting til en smuk pige. Det er lige meget. Jeg har alle mulige ting til. Jeg har bare glemt det. Jeg har noget tøj til hende. Mm. Jamen, prøv lige at vente lige lidt. Prøv lige at flytte det. Skal du se, jeg har det lige her. Ja. Nej. Militærjakke. Til en pige. Er det der ikke gevær? Hvorfor noget rifle? Har se den? Den er halvautomatisk. M1. Luftkølet. Magasin med 8 skud. Det tomme magasin skubbes ud automatisk med et klik. Ja, nej, det er mere et pling. Sådan den er. Pow, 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 pow. Ingenting. Hvad skal jeg gøre? Hvad mener du? Jeg mener, det er ved at være et problem på det fikset. For hvad fikset? Jeg aner ikke, hvad du snakker om. Du ved det ikke? Nej, ved hvad? Det er Michael. Hvad med ham? Han er syg. Hvad har det med mig at gøre? Jeg tror, han er blevet syg af de sprut. Hvem er de? Hvorfor tror de det? Det ved jeg ikke. Folk, de snakker bare. Folk? Hvem? Hvorfor er der nogen, der siger, at han er blevet syg med sprut? Det ved jeg ikke. Folk render bare rundt os. Vi drikker det hele tiden, Johan. Det gør alle. Jeg siger bare til dig, hvad jeg hører. Ja, fra hvem? Hvad folk siger til dig? Johan, hvorfor opfører du dig så mærkeligt? Hvem er du?
hvem jeg er. Ja, hvem er du, og hvad sidder du på? Hold nu kæft. Jeg spørger dig, hvem der siger det, og så giver du mig bare lort. Anna sagde det til mig. Fuck dig, jeg prøver på at hjælpe. Fanden skulle du altså være så fucking besværlig, mand? Kan du bare være normal, ligesom alle andre? Hvorfor skulle jeg det? Det er fordi jeg er din bror, fordi du elsker mig. Ikke det, hvorfor skulle jeg være ligesom alle andre? Måske ikke ligesom alle andre, bare mere afslappet og mindre dyster og aggressiv. Dyster og aggressiv? Ja, du er dyster nogle gange. Men alle har lidt mørke i sig. Nej, det har jeg ikke. Jo, de har. Nej, Jo. jeg har ikke. Jo, du har. Du er bare alt for kedelig til at vide det. Ved du, hvad dit problem det er? Du kan ikke lide nogen. Du kan ikke lide mennesker. Johan, jeg er et menneske. Hvordan kan jeg ikke lide mig selv? Men virkelig, hvordan kan en ikke lide sig selv? Benno. Visesaft. Jeg tror, jeg er som bare give pis.